synes, det er vigtigt at tage fokus på dyreplageri, og det er også lidt spændende. Der er mange ting at sige om det, at det er jo en stor konflikt der med dyreplageri, og ham, der ejer hestene, er heldigvis blevet stoppet. Ja, vi synes, det her emne er spændende på grund af, at vi synes, det er interessant at høre nogen, som er sammen med sine dyr. Også det, at når de bliver bustet i det, så vælger de i stedet for bare at indrømme det, altså begynde at løbe om det. Og de siger selv på videoer, at de vidste godt, at de ikke var søde mod dyrene, og de vidste godt, at de blødte, men de gjorde bare ikke rigtig noget ved det, og det synes jeg bare ikke er okay, fordi det kan godt være, at de ikke er mennesker, men de skal stadig have et godt liv. Grunden til, at vi synes, at I skal komme over og se vores branche, det er, fordi vi synes, at mange skal finde ud af, at der er nogle mennesker i verden, der simpelthen ikke kan finde ud af at behandle deres dyr ordentligt. For eksempel som i det her Hellestrand, der ikke kan finde ud af at behandle heste ordentligt. Men så kan man også se, hvilken straf man får. Vi har bygget vores planche op med at lave en hvid og sort side. Den hvide side symboliserer ligesom det gode, det lyse, det de viser frem. Og den sorte side symboliserer det dårlige, det mørke, altså det, som de skjuler. Vores planche er æstetisk ved, at teksten på den hvide side er sort, og teksten på den sorte side er hvid. Så har vi også gjort den æstetisk ved at sætte billederne det ene oppe, det ene nede, så bare for til at få en rigtig god balance. Vores idé om planchen er ligesom, at vi har en lys og en mørk side, hvor det lys skal ligesom symbolisere det gode, og det mørke skal symbolisere det dårlige. Og ligesom kort fortælle om, hvad det ligesom handler om. Så det her, det er vores videolagbog, I guess. Ja, så jeg har fundet farver og sådan noget der sammen med Smilla. Ja, det tog virkelig lang tid. Og så er vi sådan, har vi lavet en skitse, og så har vi så småt startet på selve planchen. Ja, det er sådan, hvor jeg bare sætter nogle billeder ind og sådan noget der. Så ja. Ja, jeg har været med til at finde billeder og printe nogle billeder ud, og så se en masse videoer, og sådan fået info om, hvad det overhovedet handlede om. Så ja. Og jeg har hjulpet Smilla med at finde billeder og printe billeder og finde videoer og finde ud af, hvad det handler om mere. Og jeg har hjulpet med at lave skitsen og selve planchen, og ja, det er også bare det. Yes. Ja, så jeg har lavet planchen. Ja, jeg har faktisk den, der har lavet planchen. Og så har jeg hentet farver, eller sorte og hvide dyrehandler, noget billedkunst sammen med Smilla. Ja, og så har jeg været med til at skrive manuskriptet til vores præsentation. Ja, i dag har jeg været nede og hente farver med Carla. Og så har jeg også været med til at lave manuskript til vores video. Ja, jeg har været med til at finde idéer til branchen og lidt andre ting. Jeg har hjulpet med at lave manuskript, og så har jeg også hjulpet mega meget med den der planche, og så... Ja, så det var bare vores videolagbog, I guess. Ja. Okay, Smilla, kom ind i billedet. Okay, så det her, det er vores logbog dag 3. Ja, vi har egentlig alle sammen bare filmet en masse. Og taget en masse film om. Og sådan noget der. Vi har egentlig bare filmet. Ja. Vi har sådan, fordi vi havde allerede nogle videoer i forvejen, så vi tog bare lige nogle om og skiftede lidt rum, og så filmer det vi egentlig bare igen. Og så har jeg sørget for at få klippet alle vores nye videoer sammen, inklusive nogle fraklip. Jeg har snakket i videoerne. Yes. Ja. Det var bare vores logbog dag 3. Vores idé med planchen er ligesom, at vi har en mørk og en lys side, som skal sådan fortælle, at fucking lortepit. Så jeg skal fortælle, at der er en mørkere. Vi har lært... Nej, bare... Vi har...
Operation X er en dokumentar.